hedder Christian. Jeg har en korsbåndsskade, og det er 2 år siden, jeg kom til skade en normal træningsaften til fodbold. Det var bare en soloulykke, hvor jeg bare brød rundt på knæet. Jeg valgte at gå til genoptræning her, fordi jeg havde først været til genoptræning på kommunen, og det fungerede ikke optimalt. Og så havde jeg hørt, at Finn han skulle være rigtig god til at kunne hjælpe mig med korsbåndsskader. Så det var faktisk bare ren anbefaling, jeg har hørt herindefra. Genoptræningen herinde har været virkelig god. Jeg har virkelig set sådan fremskridt, og Finn har været rigtig god til at tage hånd om både de store og små problemer, der har været i løbet af perioden herinde. Og ja, jeg synes jo, at mit knæ er blevet 100 gange bedre, siden jeg startede her. Jeg tvivler virkelig på, at jeg kunne have lavet det alene, for jeg har virkelig haft brug for sådan selv, at jeg har sådan en Finn til at både motivere en og holde en op på, at man skal gøre det, man vil. Eller at det gør det, man skal. Og så har jeg ikke selv nogensinde haft anelse om, hvordan hulen jeg lige genoptræner noget selv. Så det er, jeg tror virkelig ikke, jeg kunne have lavet det alene.